Forbryderbillederne giver et sjældent glimt af den kriminelle underverden i en tid, hvor det ellers var forbeholdt velhavere at lade sig fotografere. Faktisk er det den første praktiske anvendelse af fotokameraet i Danmark, og udgør et forvarsel om nutidens identifikations- og overvågningssamfund. I forbrydelsens ansigt ser vi nærmere på udvalgte billeder. Billederne viser nemlig noget om, hvor langt der er fra forbryderstereotyperne til det enkelte individ. Faktisk er det ofte en overraskende og lærerig historie, som førte til, at den portrætterede kom på kant med straffeloven og havnede i politiets blitzlys. Det ved vi, for til et hvert billede hører nemlig hundredvis af håndskrevne sider i form af politirapporter, domstolssager og fængselsarkivalier. Dokumenter, som langt om længe er blevet tilgængelige for forskere. En aften i marts 1904 kommer fru handelsrejsende Anna Kjær gående herhen af Marselisborg Allé i Aarhus. Hun har været i byen hele eftermiddagen. Hun går herop ad trappen til sit hus nummer 9. Hun lukker sig ind, og nede i kælderen melder hun sin ankomst til familiens 17-årige tjenestepige Ingrid Sofie Lauritsen. Men døren til pigekammeret er låst, og Ingrid nægter at lukke op. Fru Kjær fornemmer, at der er noget galt, og hun forlanger at blive lukket ind. Det bliver hun, og hun mødes af et frygteligt syn. På gulvet står Ingrid, indsmurt i blod. Med en håndbevægelse i retning af sengen viser hun, at der ligger barnet. Hun har altså lige født. Barnet trækker vejret, men højre side af hjerneskallen er knust, og en del af hovedet mangler. Blandt andet det ene øre. En politibetjent kommer ilende. Ingrid fortæller, at barnet er faldet ud af sengen, da hun fødte det. Men skaden ser alt for voldsomt ud til, at det kan passe. Og da betjenten går på opdagelse i værelset for at finde den manglende del af hovedet, går Ingrid til bekendelse. Ingrid fortæller betjenten alt. Hun fortæller om, hvordan hun en nat på vejen hjem fra et pinsebal på Djursland har truffet en lærling, der tjener hos købmanden i hendes hjemby Trustrup. De flytter lidt, og lærlingen lokker Ingrid med ind på en mark, og de har samleje. Ingrid og lærlingen mødes flere gange i løbet af sommeren. Men så en dag forlader lærlingen sin plads, og Ingrid hører ikke mere til ham. Ingrid forsøger at glemme ham og får plads i hjemmet på Marselisborg Allé. Men i dag kan hun mærke, at det rumsterer i maven. Hun kan godt gætte, hvad det er, og forsøger desperat at få fat i lærlingen. For tidens normer indbefatter ikke uægteskabelig sex, så det gælder om at blive gift i en fart, og det inden det kan ses på maven. Men lærlingen giver ingen livstegn fra sig. Og med et styrter Ingrids verden i grus. Pludselig står hun alene med fortvivlelsen og ensomheden. At føde en horunge er en synlig social og moralsk skamplet, der gør det vanskeligere at finde et arbejde og en ordentlig ægtemand. Det er noget, der kun rammer skødesløse og løsagtige piger. Sådan er i hvert fald offentlighedens billede, og det skyldes, at det er et stort tabu. Men faktisk så viser tal fra Danmarks Statistik, at omkring en tiendedel af samtlige børn i de år bliver født uden for ægteskab. Alene i året 1904, der overgår den skæbne omkring 7.600 børn. Ingrid er altså ikke alene, selvom det føles sådan. De fleste af mødrene vælger at leve med skammen. Andre vælger at bortadoptere. Det er dog mest de velhavende, for det er ikke sådan lige at få andre til at påtage sig forsørgerbyrden i en tid, hvor der er masser af børn. Tilbage er der en lille rest af mødre, som griber til selvtægt. Men hvad er det egentlig, der skete den skæbnesvangre eftermiddag på Marselisborg Allé? Jo, fruen har lige forladt huset. Hun er taget ind til byen for at handle, og pludselig bliver Ingrid ramt af voldsomme mavesmerter. Hun ved, hun er gravid, men hun tror alligevel ikke, at det er fødslen, der er nært forestående. Så hun gør arbejdet i køkkenet færdigt
og så går hun ind på sit værelse og fyrer op i kakkelovnen. Men smerterne bliver ved, og Ingrid føler sig dårligt tilpas. Til sidst beslutter hun sig for at gå i seng, men efterhånden som smerterne bliver værre, så indser hun, at fødslen er i gang. Sidst på eftermiddagen går den ikke længere. Ingrid føder en dreng. Fødslen går forholdsvis slet. Barnet og efterbyrden kommer ud på én gang. Umiddelbart efter står Ingrid op af sengen. Og i sin dybe fortvivlelse over den udsigtsløse fremtid får hun en pludselig indskydelse. Hun vil skille sig af med barnet. Og inden hun overhovedet ser det, tager hun det op i det ene ben, svinger det rundt og banker hovedet mod kanten af kakkelovnen. Og der er der også langt fra offentlighedens billede og til tjenestepigen Ingrid. For ikke så snart hun ser barnet for første gang, så fortryder hun sin desperate handling. Hun gør ikke yderligere forsøg på at slå det ihjel, men lægger sig ned på sengen med barnet ved sin side. Her ligger hun også, da betjenten udspørger hende, og barnet ånder stadig. Betjenten undrer sig over, hvor i alverden den manglende del af hovedet er blevet af. Og Ingrid forklarer, at den er hun muligvis kommet til at brænde i kakkelovnen sammen med noget blodigt papir. Det er umuligt for betjenten at finde ud af, for kakkelovnen er fyldt med glødende kul. Stadslægen kommer til stede, og han konstaterer, at barnet næppe vil være i stand til at leve mere end en halv time. Så det bliver straks døbt. Barnet kommer til at hedde Jens efter Ingrids far, der er arbejdsmand på Trustrup Teglværk. 5 timer gammel dør Jens. I året 1904 bliver i alt 9 kvinder dømt for barnemord. Ingrid er en af dem. Ugen efter mordet fylder hun 18 år. Dagen tilbringes i Aarhus Arrest. Ingrid idømmes tvangsarbejde i 18 måneder. Tiden afsones i forbedringshuset på Christianshavn. Her sidder hun i isolation det meste af døgnet. Det håber myndighederne vil forbedre hendes adfærd.